I første omgang var det et spørgsmål om at få alle på, altså få et intranet for alle. Vi havde et problem i Roskilde Kommune, at vores lærere ikke havde adgang til vores intranet. Og det var ekstremt vigtigt for hele organisationen, at alle kunne komme med på. Så det var første præmis. Og så var der også en masse, som arbejdede ude decentralt, som kun havde en mobilløsning, som var meget, meget mangelfuld. Og derfor så valgte vi Colaibo, fordi der fik vi en app med, som ligesom kunne hjælpe de decentralt med at komme på intranettet også. Få nemmere adgang til referater og fra personalemøder, info, medarbejdertilbud og så videre. Så det var en adgang for alle, det var det primære for os. Det var et spørgsmål om, at vi gerne ville lave et intranet, som var relevant for alle, som skulle opleves med en højere relevans, i stedet for at det var et klassisk rådhussite. Så skulle vi gerne have alle på, og det skulle føles relevant og nærværende for dem, som loggede på intranettet. Det var den ene del af det. Den anden del af det var, at vi gerne ville have mere samarbejde på tværs af organisationen. Og der er grupperumsfunktionen hos Colaibo jo helt essentielt, fordi der kan man netop skabe de der samarbejdsrum på tværs, både inden for den enkelte afdeling, men også fra det ene direktørområde til det andet. Og så på den måde skabe nogle gode arbejdssammenhænge. For eksempel omkring afholdelse af valg, som er jo en kæmpe opgave for sådan en organisation som vores, men hvor rigtig, rigtig mange forskellige medarbejdere er impliceret fra forskellige afdelinger. Der er det jo fedt at have et grupperum, hvor man ligesom kan samle noget viden, dele på tværs og erfaringsudveksle. Så det var helt klart en vigtig parameter for os, at få det her samarbejdsrum op at køre. Der er en masse tilpasninger, hvis der ikke skal laves, som der nu er. Der kommer nok den berømte fase 2. Men det har været mega fedt at se, hvordan folk har gået til det med at lave grupperum, og både sociale og faglige og så videre. Så rigtig meget af det kører bare derudad fuldstændig problemfrit. Og så er det jo alle de andre ting, som vi skal råde bod på med vores samarbejde. Så det har været en positiv oplevelse. Men der kommer helt sikkert også nogle udfordringer på vejen, og dem tager vi sammen.